Det, der er unik ved ridefys, er selvfølgelig, at det er et samarbejde mellem hesten og mig. Jeg har ca. 200 patienter i løbet af en uge, hvor de 100 er voksne, og jeg tænker, at ca. 30 er sklerosepatienter. Grunden til at vælge ridefysioterapi ser jeg meget som balancetræning, spasticitet dæmpende. Det hjælper pelastikken, kredsløbet, respirationen, kan man trave, så der er også noget styrketræning i det. Eller at kunne holde sin rette position, det er jo også styrketræning for den, der næsten ikke kan holde sig selv længere. Husk ikke at hælde vand ud af højre øre. Rette lidt op i hovedet. De rider skråt igennem over ved M. Jeg har jo reddet uden bagrytter de fleste år. På et tidspunkt, det var egentlig det første, det var, at jeg ikke kunne trave mere, fordi at jeg ikke kunne holde mit hoved. Så havde jeg et attack på et tidspunkt. Derfor foreslog min ridefys, Merete, at jeg skulle beholde bagrytteren. Og det har jeg så haft siden, jeg tror det er 2-3 år nu. Når man ikke har kræfterne til selv at bibeholde den oprette rideholdning, vurderer jeg, at der skal bagrytter, plus det bliver for tungt for vores skulder og skal gå og støtte dem ned fra jorden af. Jeg påstår, at man får det samme ud af også at sidde med bagrytter. Selvfølgelig bliver man låst lidt omkring bækkenet ved, at man sidder tæt, men den stabilitet har rytteren også oftest behov for. Jeg kan mærke, at det giver mig rigtig meget i forhold til min muskulatur i ryggen og min mavemuskulatur også. Så er der selvfølgelig også det sociale i det, at man er sammen med andre om det. Det synes jeg altså også betyder meget.